Jeg hedder Sara, og jeg bor alene med min far, fordi at mine forældre de er blevet skilt. Og min far han er faktisk rektor på skolen, hvilket kan være lidt pinligt. Og min mor har fundet sig en ny kæreste, som bare har mega mange penge. Min klasse den er sådan, okay. Drengene de er bare mega barnlige, og pigerne, det er bare sådan noget, der er bare så meget tøsefnid, og jeg har bare sådan lidt, find noget andet at gå op i, fordi altså, jeg har lige været med mig ind i sådan en forening, der hedder Stop Dyreplageri. Fordi jeg synes bare, der er sådan mega meget uretfærdighed i verden, og jeg har bare sådan lidt, lad være med at tænke på jer selv og find noget at gå op i.